No, se tiene más. Sí, como cuerda. Du skal ikke have op og trykke stop. Men nå. Ej! Thank you.
Thank you.
videre, så skal du sætte mig. Han lå bagved. Det er jo godt, at hun har lavet fire gange mere, hvor vi står over. Så er der nogen bagved. For helvede! Prøv det lærer. Hvad er det? Venus! Bak lortet ind, Lyrik. Fem mere derinde. Jeg så sidder ude, når hun kiggede her, fordi der var stået folk. Så er det bare det. Ja, det er fint. Det kan godt sparke lidt længere end de fleste. Og du tager meter her. Vinder meter. Det bliver jule, men det bliver jule, for at jeg spiller. Det er heller ikke her, hvor vi skal. Fiber. Godt, du har. Det er ikke for det her, det er ud af selv, der er tilbage.
Vai, Calvin. Oh,
Der er mere. Åh, nu kigger han på uret, det er godt. Jeg tror, han har glemt det. Ej! Sidste chance, vi gør, ja. Den har været rigtig. Tak.